Det er et historisk billede for mange restauranter i Aarhus. Borde og stole skal ud igen. Nu er det endelig blevet tid til, at vi må tage vores borde ud igen og komme i gang. Det er så dejligt. Vi glæder os. Vi glæder os længe. Til at få lidt normal hverdag igen. Men hvordan bliver det så med bordene? Altså, der skal vel stadigvæk holdes afstand? Der skal være en meter mellem hver selskab, står der på retningslinjerne. Så vi må frem med målbåndet, både ude og ind, og så vi kan overholde alle retningslinjer. Vi åbner jo her samtidig med alle de andre. Anne glæder sig til at få hendes udsigt til havnen tilbage. Den har vi ikke lige i øjeblikket, men det får vi forhåbentlig snart igen. Når du mener båden her? Ja, bådcaféen ligger her og skal rykke ud på sin egen plads, ude på, på molen. På kreperiet hedder det ikke takeaway. Vi kalder det lidt walkaway i stedet for. Okay, walkaway. Vi vil gerne have noget, folk de kan gå og spise i hånden. Og vi laver lidt forskelligt over sommeren. Vi ligger ud med lidt af vores populære sandwich, bare en lidt mindre udgave, som folk de kan tage med på farten i hånden, når de går rundt på havnen. Ja. Og vi vil komme med noget pillerejer på et tidspunkt. Og vi vil åbne op nu med fuld sommermenukort. Nu er vi jo kommet så langt hen, så vi har alle de gode sager på kortet igen.